Det her er episode 2 for alvor, og jeg skal vise jer how to grief igen. Jeg tror lige, jeg skruer lidt ned. Ja. For det første, så skal I igen sikre jer, at der ikke er nogen på. Det er der ikke. Så skal I mod EAS igen. Og så skal I finde et hus. White there. Oppe. Okay. Back. Oh my god. Og hvis der er nogen som ham der, hvad hedder han, Kusoma, så kill. Lol. Og når I har lol. Hvad fik jeg? Wow. Shit. Hvis han vil have sine ting tilbage. Shit. Ja. Hvad fik jeg? 2 diamond swords. En golden chest plate. Og en golden helmet. Og en iron sword. 2 guld i en god. Hvis man er pro griefer, så er det meget normalt det her. Ja. Han stopper ikke, ham der Kusoma. Vi skal nok. Ja. Det ja. Wow. Suicide. Ja. Ja, hvad så nu? Så går man home. Ham der Kusoma prøver stadigvæk at selvmord. Jeg tror, hans ting kan komme tilbage. Nu kan du lægge nøj! Shit! Jeg fik 2 diamond swords. Shit! Og så lægger I alle jeres ting i en C-hest. Og så griefer I bare videre. Held og lykke. Ses Minecraft venner.